Hej med jer. Nu har I spurgt efter et indlæg på vores lejlighed, så jeg tænker, jeg lige vil lave det nu, hvor Jackie ikke ved, at jeg laver det. Hvor hun ligger og slapper af inde i sofaen, så håber hun vil lade mig filme. Men det er vores dør, og det er vores gang. Man kommer ind, så har vi vores toilet. Jeg er ret dårlig til det her. Det går vi lige ud så først, hvor vi har vores bad og vores håndklæder, vaskemaskine og makeup og ja, lidt af hvert. Så har vi vores 2 værelser. Jackies værelse, dem hvor et sort håndklæde hænger, og mit værelse er det herinde, men I må ikke lige se, fordi at der er rigtig, rigtig rodet, så der kommer I ikke lige ind. Der har vi vores. Det er sådan et skoskab med spejl i. Så der. Rigtig smart. Så har vi stuen. Jackie sidder inde. Kan vi se hende? Hej skat. Det er til bloggen. Nå, det er det der, jeg gerne vil se. Har vi vores maleri, vi har fået af mine bedsteforældre. Vores bøger. En masse forskellige bøger. Nogle om mad og sundhed og nogle krimier og lidt forskelligt. Har vi fjernsyn, hvor Jackie sidder og ser et helt godt program, som hedder Total Blackout, som jeg faktisk rigtig gerne vil se, så der skal gå lidt stærkt. Så har vi vores spisebord og stuebord og Jackie, der sidder og hygger, som ikke gider filmes, og styne, anlæg og vores billeder, som vi gerne vil af med, fordi vi gerne vil have malerier. Vi er ikke så glade for plakater, men vi skal jo lige falde til. Okay. Nå ja, så står her. Den står der. Jackie har været ude sjov. Vil du godt skrue ned for fjernsynet, eller kan de jo køre noget? Jeg har bestrædet med en veninde på Sønderborg. Og vi har flere gange kigget på den her bluesbåd mig i Lille. Og i dag vil jeg ikke lade være med at købe den. Jeg ved ikke, om I kender den, men den er rigtig sød. Den er sådan lidt kort, og den er sådan lidt langt bagpå, og så kort og sidder meget løst og totalt cool. Og til sommer vil den også være fed med et par shorts på. Man kan bruge den i hvert fald i rigtig lang tid. ja. Og den er i sølv.